for de aller fleste kinesere, også dem, der ikke er vældig begejstret for styret, der er den oplevelse, de har, at de olympiske lege er en præmie til anerkendelse af Kinas store fremskridt, store bedrifter, Kinas nye rolle i verden, og derfor betragter de det med stor stolthed på nationens vej. Og med den historie hører faktisk, at de kinesiske ledere har bidraget meget til at give det indtryk, at det er FN eller en anden stor, vigtig, politisk beslutningsdygtig international organisation, der har givet Beijing værtskabet. Det er det jo ikke. Det er den internationale olympiske komité, som snarere er sådan en interesseidrætsorganisation, ligesom FIFA eller UEFA eller noget i den stil.